Og en ting er sikkert, Danmark har næppe hørt det sidste til bitterfissen. Og vi skal vide, undskyld, vi bryder sammen, griner herinde. Jeg skal lige høre, hvor vi skal hen nu. Vi skal til Bob Dylan. Det er en utrolig alvorlig sag, selvom vi har to grinende komikere her til højre for os. Vi slutter hos Bob Dylan, fordi det er præcis 50 år siden i dag, at det var en 20-årig ung mand, der debuterede med sit album under navnet Bob Dylan. Et tilbud til forældre, ikke mindst elever, som sidder derhjemme og måske ikke kan finde ud af, hvad de skal gøre for at blive ved med at holde de små hvide sæds... Nej, undskyld. Der kommer et bud på. Den tror jeg vil stå. Ja. Nå. Det her, det er newskole.dk. Der kan man gå ind og gøre sig klogere på for eksempel Pave Frans. Og der er undervisningsmateriale, og der er alle mulige ting. Prøv at gå derind. Så tager vi til Karibien. Ja. Ik? Er det en æb? Nej. Hvad siger du? Det sagde jeg simpelthen ikke, for jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se så langt. Der sidder en meget solbrændt mand. Der sidder en person. En person, ja, og snakker i telefon på sin jolle. Ja. Ja. Var det ikke smart? Jo, det er da for smart. I en telefonboks. En telefonboks, ja. Hold op, jeg skal altså virkelig have... Vi har en skærm siddende helt over. Man kan simpelthen ikke se så langt. Ej, du må godt tage den på igen. Okay. Billede på de problemer, vandmasserne giver. Jeg tager lige den her om, fordi jeg har et stykke tomatskal siddende her. Sådan der. Vi prøver igen. Toilettet lige. God morgen, så er klokken blevet 7, og vi sidder klar med 2 timers DR2. Der er altså 200 piger, der alle sammen er blevet reddet fra omskæring, og det her med altså også ægteskab begået, som den skal lige have igen, og der jokker jeg så en kæmpe lort. Vi har mere om, hvordan politikerne vil opkræve licensen eller skatten i TV2. Oh, nej, i TV-avisen 21.30. Det er noget røvligt. Thomas Svaneborg, får vi pengene? Det kan du tro, vi gør til næste år. Men det tror du jo ikke. Kommer til at ske. Jo, jeg gør så. Jo, for helvede.